Parallelforbindelse med kontakt. Og Altså, vi er begyndt for 3 sekunder siden. ja, vi har lavet et Det er en parallelforbindelse med kontakt. Forbindelse med kontakt. Ja. Det her, det er kontakten, som gør, at når vi trykker på den her, så går det hele i gang. Mm-hmm. Det vil sige, at hvis vi så lige går lidt tættere på, så Så kan vi se, at der er en skrue der. Ja. Der. Og så med det samme, vi trykker den her ind, så går strømmen fra skruen og ind i alt det her andet elektronik og motor og pære og fedtmandsbag. Ja. Så skal vi prøve at teste det her. Ja, prøv det. Vi skal lige have det fokusere. Så der er bare... For sindssygt. Og vi kan høre motoren, som sagt, og vi kan se pæren. Og John, skal vi lige prøve at lave det der... Fordi det er parallelforbindelse, så er det lige meget, om vi skruer den ene løs eller den anden løs. Ja. Vi skruer lige pæren løs. Det er... Og motoren vil stadig køre. Det kan vi høre. Og det vil køre, det kan vi høre. Nå. Vi sætter pæren igen, og vi piller en kabel ud af motoren, hvilket betyder, at motoren ikke vil køre, og pæren vil lyse. Og det er simpelthen fordi, at det er en parallelforbindelse, og det kan man se på jeres lamper hjemme i huset, ligesom dem vi har heroppe. Der er 2 stykker. Hvis den ene går over, så lyser den anden stadigvæk, fordi det er sat sammen på samme måde som det her.